Hej folkens og velkommen til. I dag der sidder jeg og optager med Patrick. Eller ja. Og vi spiller Herobrine Adventure Map. Woo! Hej. Også kendt som Herobrine's Mansion. Yeah! Woo! Patrick, kom her, Patrick, kom her. Bliv lige. Du har overskæg. Ah. Ja, musemarkøren, det ligner overskæg. Der var musene. Og jeg vil starte med, jeg læser regler. Mig. Det er faktisk server settings, det er det vi allerede har sat. Hvorfor læser man så en adventure? De kommer først næste gang. Okay. Jeg tænker vi tager easy som den anbefaler. Fuck it! Okay, så tager vi easy, man. Fuck it. Okay, tutorial room. Boss fight. Stream boss! Han slår mig! Jeg fik musikpladen. When you kill a boss, it will og det her det er altså også en meget gammel adventure map. That you need to use on the to deaktivere. Bare brug den. Ability. And open the door. Dramatisk musik. Come on. Jeg vil ud. Hvor er det egentlig uhyggeligt. Vi blev smidt ind og så lukker døren efter os. Det betyder faktisk, at vi har ingen mulighed for at komme ud herfra. Hvad fuck skal man? Pause. Det var du vel. Sæt den lige igen, Patrick. Jeg har på fornemmelse, at en dør skulle have været åbnet. What the fuck? Hvorfor kan jeg ikke sætte den i? Patrick, fuck det, vi snyder. Nej, men nu tænker jeg, er der noget galt her? Den er overvirket. To sek, jeg ved ikke om det her, om lortet går i stykker nu. Håber det ikke. Patrick, hvorfor har jeg ikke adgang til game mode? Fordi det er min server. Okay. Undskyld, det der var meget højt. Må jeg lade? Du får en crashbog, jeg får en crashbog. Okay, så skal det var min jeg vil læse. Jeg tager credit. Save Victor. Red Victor og hans venner fra zombierne. Du kan finde ham i et gemt lille hus in the front of the mansion. Så vil jeg læse det her. Okay, så har vi quest 1. Har vi important ting. Der er 3 custom sets, som der kan findes på den her map her. Her. Tenor set, Angelic set, Demonic set. Yay! Get Demonic set from bosses, shops and elite monsters. Altså, det kan få dem fra... Det her, det er så de elite monster. Fra bosser, shoppe, hvorfor kan jeg smadre vinduet? Og det er det elite vinduet! Fordi det er glas, og i Adventure Mode 2 kan man godt smadre glas. Så det skal vi ikke. Warning, they're trying to kill... God advarsel. De prøver at dræbe dig. De kan bare stå og dræbe den. Patrick, jeg dræber den! Nej, du kan ej. Ikke engang med det bedste våben kan man dræbe den one shot. Did you really need all? Yes. Burf. Måske skulle lade mig at sprinte. Ja, vi har kun 2 bøf. I må undskylde det lyder der var i baggrunden. Jeg havde bare glemt at slukke for min mobil. Lad være med at brænde. Jeg har faktisk glemt at slukke for min Skype. Det betyder ikke, at vi forstyrrer. Det har jeg jo. Ups. Sådan der. Så, nu er jeg klar igen. Hvad er det? Patrick. Ja. Jeg ved, hvor det der lille hus er. Ja, og pas på, nu kommer zombierne. Fuck, de skader, man. Fuck, shit. Jeg fik en jern, what the fuck? I get an iron. Nej, Patrick! Jeg må ikke Patrick.
Der er en person der, ser lidt stærk ud. Du tager skelet bagved, jeg tager den her. Nej, jeg laggede. Fuck, Patrick. Ja. Jeg kan godt forstå. Hallo, hvis du ikke lagge, vil du ikke have været død til det der. Eller, gjorde det vel nok slet. Patrick? Ja? Jeg spawner altså et fucking underligt sted, bare så du ved det. Er det ude for mappet? Nej, jeg spawner ind i et eller andet sted. Er der tripwire på jorden? Ja. Så bare rende rundt. Og... What? Patrick, jeg er et sted, hvor man ikke burde kunne være nu. Kan du ikke lige TP? Vent, jeg laver TPA. Sådan der, tak. Og du har det alt, og beholdt alle dine ting? Ja. Patrick, vi skal altså ind til Victor jo. Hvorfor? Et ekstra woodsvær og et guldsvær. Jeg fik lidt armor. Snyd. Du fik en hvad har du? Har du kun chestplate? Vent, jeg kunne faktisk rigtig godt bruge det der træsvær, jeg gav dig. Jeg reparerer bare lige min træs. Nej, det skal du ikke gøre. Hvorfor ikke? For så vil det ændre sig fra, hvor meget det rent faktisk skader. Oh shit. Oh shit. Jeg nakker den, Patrick. Tak. Sådan der. Og jeg kunne rigtig godt bruge stensvær faktisk. Nå. Det vil skade mere. Du har 2 stensvær. Undskyld. Ja. Sådan der. Ej, det går næsten i stykker. Ja, det var det, jeg fik. Yay! Hej Victor. Hvad vil Victor? Man kan give ham guld. Jeg fik et stensvær. Dude, jeg bytter med. Jeg skal også have mad. Jeg bytter, du må vente. Du kan ikke finde mig. Dude. Du finder mig helt seriøst aldrig. Hej Patrick. Fuck også, du fandt mig. Godt med mad. Det er praktisk talt alt vi havde at trade med. Hvad? Jeg har ikke mere trade. Patrick, vi måtte ikke løbe. Jeg går over skolen. Undskyld. Vent. Lad os lige dræbe mig. Okay. Hej farmor. Hvad fik du? Jernbukser her. Nam nam. Batter, Patrick. Flækker. Og det nogle jernsko. Oh shit. Fuck. Ja, du fik også nogle jernsko. Ja. Okay, lad mig lige læse. Jeg har fået... Fuck. Hvad er Crest 2? Head to the crypt and find Skeleton King. Kill him and use his music disc. Okay, Nå, en ting jeg kan huske, for da jeg så nogle andre spille det. Det er herhen, at den er. Følg efter mig, hvis du gerne vil. Ja, men der er en secret. Jeg dør af skelet, Patrick. Nej, jeg døde ikke. Løb. Hvor er du? Jeg er over ved selve indgangen til Herobrine til Mansion. Kæmper mod en virkelig stærk en. Det er godt ved, at jeg vil godt ind under trappen. Men jeg mener, at det også er herinde. Yep. At hvad? Det er en meget dum idé, du går fra mig, please. Og Patrick. Hvad er der dernede? Jeg tager lige... Okay, det her, det er... Den må du godt få. Patrick, bedre!
Jeg flækker den. Jeg flækker den. Der er nemlig en kiste herinde. Med noget liv og noget rådent kød. Se, i det her spil må man ikke smide rådent kød væk. Nej. Brighter! Fuck. Tak. Du tager den ene, jeg tager den anden. Oh shit, de er begge to aggro efter mig. Den ene er død. What the fuck, de droppede ikke en skid. Jeg tænker, skal vi ikke bare til at gå hen mod... Jo, men jeg fik lige en på. Okay, vil du lade os dræbe den her. Han har et øje i hånden. Jeg fik... Sådan en der til dig. Hvad er det? En regenerationspotion. Jeg tror nok, de er en instant health. Helt seriøst. Mit svær går snart. De må godt droppe i det der svære. Jeg har en masse svær. Ja, men jeg vil godt have det her svær. Hvad er det for et svær? Man får åbenbart, hvad man ønsker. Kyllingelår. Dude, jeg har noget til dig. Der fik noget svært der. De er alle sammen altså gode. Og du får lige nogle bukser af mig. Yay. Jeg har så et lidt bedre sværd, det er et jernsværd kun det måske. Jeg tror ikke det er meningen jeg skal have den her. Er det så heller ikke meningen jeg skal have den her? Boo. Shot. Den skød ikke engang efter mig. Fair. Hjælp mig. Jeg har min egen. Jeg kommer. Jeg fik en hjelm. Godt, ja, så har vi får allerede noget okay armor. Undskyld. Kan man det? Jeg lukker... Nej, Patrick, hvordan lukker jeg min Skype ned, selvom vi skyper? Du kan bare sætte den på, vi ikke forstyrres. Så gør jeg lige det 2 sek. Nu vil jeg ikke forstyrres. Patrick? Ja. Okay. Vi skal herhen, fordi det er herhen den er. Jeg har ikke så meget. Okay. Nej, det her svær har ikke engang... Okay, det har ødelægget lidt 10. Jeg skulle lige til at sige, at det går i stykker lige om lidt. Og husk nu, det er faktisk en god ting at dræbe minionsene. Fordi det giver rådent kød, som vi kan bruge til mad. The Skeleton King Saul's being here. I'm sure he know more about Herobrine infection. Oh shit. Hvad? Jeg bliver overfaldet af mobs. Nej. Prøv lige at finde mig. Prøv lige at komme om på den. Hjælp. Hold den lige væk fra mig. Hvorfor? Sådan der. Kom. Vent i, jeg skal lige have nogle sko på. Fuck, der er mange, Patrick! Patrick, det er måske her, vi skal bruge potionen. Patrick, de kommer op, Patrick! Jeg kommer nu. For satan! Shit, spaghetti. Nej, ikke copperhead. Fucking copperhead. Kom, jeg skal lige tilbage og have noget mere mad. Jeg vil med. Så kan du også få nogle, så kan du også se om nogle af de items jeg har er bedre end det du har. Er det en dårlig idé, jeg reparerer mit gear? Du skal helst ikke gøre det, for så mister de enchantsene. Nå, ups. Hvad hvis de ikke er enchanted? Hvis de ikke er enchanted, så lige meget. Jeg vil starte med... Nej, ja, sådan der. Hvad vil du give? Jeg har ikke noget guld på mig. Faggot. Har du noget guld på det? Har du? Du har forhåbentlig ikke lige et stykke grønkød, vel? Nej, jeg har præcis... Hvor mange ben har du? 0. Shit. Den her kiste, jeg har lige smidt af. Alt det gear, jeg har.
ind, så kan det være, at der måske er noget, du kan bruge. Wow. Mit gear går snart et stykke. Jeg ved godt, at jeg reparerer det, og jeg ved godt, det mister en chancene. En chance, men det her er jo heller ikke så godt gear. Altså du skal huske, gearet har udlæggeligt 10, så det går ikke så hurtigt i stykker, men det går stadig hurtigt i stykker. Hvis det ikke er min. Fuck. Hvad? Jeg kan godt, jeg synes det er rart, at jeg har sat flyvning til, ellers vil jeg allerede være kægt lige nu. Men du har ikke en rådden kød, har du? Nej, jeg havde præcis 20 indløst med alt til mad. Jeg har ikke så meget mad, jeg har nemlig kun 2 bøf. Hvad fuck er der i vejen med den her Optifine, og så den anden Optifine? Det er den samme Optifine. Jamen, den anden er til 1.8, den er til 1.7. Nå. Og mappet er 1.7. Ja. Og jeg løber igen. En ting I skal vide. Vi sidder og gør det her i torsdag i vinterferien, og om ikke så lang tid skal jeg i biografen. Flakken, man! Flakken! Hvad fik du? Sådan her. Hvad er det? Det er en bue. Ja, ved du hvad jeg har? Jeg har nemlig en pil. Dude, ja, vi skal... Åh, det går ondt. Okay, nu fik jeg en lidt bedre bue. Nu kan jeg ikke huske, hvad... Patrick! Au. Du må ikke loot alt, Patrick. Nå, men jeg har brug for en hjelm. Sådan der, nu er den, okay, der er en enchant hjelm i den. Hvad Vi åbnede klarede den faktisk rimelig godt. Jeg åbnede den lige, what the fuck. Jeg vidste ikke engang, det var her. Jeg kan ikke huske så meget, for da Robin Thamsen spillede det. Nu kommer zombien. Man må ikke gå på det der andet halløj. Patrick, Patrick, shit. Flæk den der dims. Det gik jo meget godt. Ikke her. Nej. Fuck. Nej, Patrick. Jeg har 2 efter mig. Jeg har ikke så meget liv, Patrick. Jeg har det her. Shit. Nej, jeg skynder mig bare ned til dig, mand. Faktisk så er det lige lort. Nå ja, du fik checkpoint. Au. Det der villagersen er irriterende. Shit. Patrick, det er en dårlig idé, det der. Fuck, kom her. Undskyld, jeg rykker meget på musen fra min side af. Hvad er det? Et par gode ting. Et par gode bukser. Et par gode fucking gode sko. Beskyttelse. Sko er hvad jeg har brug for. Der fik jeg den. Der er en god hjelm, et godt sværd og... Sådan, nu er jeg faktisk fuld gear. Det har jeg jo. Fuld det har jeg haft. Jerngear. Det har jeg så ikke. Det har nej, ikke enchanted, men jeg har okay ting nu. Okay, nu der er. Jeg ikke. Der er både hjelm og sko i den her kiste der, hvis du mangler noget med som er enchanted. Det gør jeg ikke. Og jeg fik en boost, som ikke er ødelagt. Fuck, jeg er på blindness. Det har jeg også.
Det er fordi, der er sådan nogle webs nogle steder. Du gik forbi en kiste. Yes, nu er min armor ikke i stykker. Hvor fuck skal vi hen? What the fuck, jeg bliver snart sindssygt. Jeg tror, jeg har fundet vejen. Nej, jeg gider ikke gå igennem det der. Og heller ikke det der. Jeg tror, vi skal... Det var her, det var jeg spawnede før. Nå, det var her! Det må jo være, fordi du har fået klikket på noget, hvor du har fået tjekket. Lad være med at kigge på dem. Lad være med at kigge på dem. Fuck, jeg fik et chok. Hvad vej skal vi, Patrick? Jeg render bare rundt og hopper over de få små gap. Man skal huske, man kan ikke sprinte med blindness. Hvorfor skal jeg have blindness? Og det værste, man kan ikke se, hvor de der fuckhuller er. Man kan ikke se, hvor Slendermansen er. Jeg var tæt på at falde ned. I det mindste kan du heller ikke se Slendermansen. Hey, jeg fandt det! Det gør jeg! Nej! Patrick? Ja? Hvor er jeg? Jeg kan ikke rigtig se det. Der er du! Hej, Patrick! Nu, jeg venter her til mit blindness er væk. Ja, det forsvinder lige om lidt. Er du klar? Væk. Regeneration potion, skal vi have på os, husk det? Jeg har alle 4 potions, jeg har fundet indtil videre på mig. Jeg har regeneration. Husk nu på, at den her boss her skyder ekstremt langt tilbage. 3, 2, 1. Boss fight. Tag en potion, jeg tager regeneration potion nu. Jeg har så mange eller. Better, Patrick. Wow, det var hurtigt. Var det seriøst? Nej, der kommer forskellige. Det der. Fik du en plade? Ja. Nej, sig det løgn! Vi dræbte bossen på 2 slag! What the? Robin Samson brugte fucking lang tid. Vent, må jeg godt få lov at sætte pladen i den her gang? Yay. Hvad sådan, yay. Jeg havde den lyd der. Er noget glitched? Er der et eller andet i vejen med det map her til? 2 sek. I må undskylde, hvis vi snyder lidt, men det er vist fordi, at... Ja, mappet er lidt glitched. Er det? Ja, det er lidt glitched. Nogle steder er den i hvert fald. Jeg er ikke sikker, jeg kunne ikke se, hvilken version det her map var på. Jeg har fornemmelse, at den ikke er den rigtige map. Version det her map her. Det er lige meget, bare åbne mappet. Jeg skal lige komme og tænke over, hvad for en version er det her? Det er 1,7,2. Ja, men jeg er mere tænker på, hvad version det her er for et... Okay, nu vil jeg godt se. Game mode 1. Undskyld, jeg snyder alle sammen, men jeg skal lige tjekke, hvad fuck det er, der er galt her. Ja. Undskyld, den her video blev lidt kedelig. Hvad er der i vejen? Det her, det mener, det skal være en blog-update, og så... Det der skulle ske. Nej, vi kan ikke... Patrick, jeg startede decideret en grav. Vent lige lidt. Vil du godt være kongen? Ja. Yay. Så tager jeg bukser på. Så er jeg personen, der har bukserne på. Fik. Og her er der en ordentlig bue. Jeg har en ordentlig bue. Ja, men den er bedre. Ja, den er lidt bedre. Du skal bare lige huske på nu. Jeg skal lige hver eneste gang der er en vi vunder over en boss, skal jeg lige tjekke. Skal jeg lige tjekke, hvad fuck der er sket. Kom.
Næste gang vi laver en adventure map, så tænker jeg, at jeg lige ser, hvor jeg kan fikse adventure mappen, inden vi starter spillet. Okay, Patrick, jeg lagde for næste quest op. Nej, det gør jeg ikke, for jeg har ikke en quest på mig. Jeg lagde den i en ender chest. Bagefter vil du være med til at se, om vi kan få det dropper ind? Det kunne være meget sjovt at prøve at spille. Og det bliver sjovt. Så kan jeg se din death counter stige op. Og jeg kan huske, at der er en boss herovre. Hvad? Jeg kan huske, at der var en... Jep, der er en boss herovre. Eller ikke en boss, en... Hvor løb du? Supermonster. Venstre for udgangen. Så lige laver lidt parkour. Op og se, om jeg kan tæve den her. Løber du forbi den? Nå, deroppe er du. Patrick, vent på mig, jeg vil være med. Jeg ved ikke, om det bare... Jeg ved ikke, om det er bare mig, der er god, eller hvad fuck der sker her. Altså, der stod jo, at de... Hvad fuck? Hvad fik du? Jeg fik bare nogle sko. Og det betyder, at du kan få mine enchanted sko. Nej, hvor? Der. Tak. Jeg ved ikke, om det er meget mig, om jeg er god, eller hvad pokker der sker lige nu. Okay, vi skal bare tage ind og slå monster ihjel. Du har overskæg. Det har du også. Nej, ved du har nakkehår. Du har numsehår. Nu bliver det bare weird. Ja. Ikke fordi vi bare har mødt hinanden på den måde, men... Ha! Nu fik du til at endnu mere weird. Fuck. Jeg røller. Jeg pusher den. Ting! Altså her, hvor man lige skulle sige fucking spoiler, og videre det her, det er en secret. Jeg vil også have noget secreten. Der er kun en regenerationspotion. Fuck it. Jeg tog den ikke. Nå! Så vil jeg have den. For alle der spiller det her, der vil komme til at spille det her map, I skal vide, at I skal have styr på det, fordi Patrick har også styr på sådan noget, men... Ja. Yeah. Og vi kommer nok til at klippe lidt det her, i hvert fald nogle af de steder, hvor vi dør, og det her klipper jeg også. Hvad klipper du? Patrick, har du været ovenpå? Nej, ja, men vi tager nedenunder først, så bliver det nemmere. Nej, vi gør ikke. Vi tager ovenpå. Fuck, der er OP zombie. Patrick, kom ovenpå. Patrick. Det er dem her. Au. Der er en elite. Der er fucking elite. Hvad? Endnu en gang. Hvad er der galt med mig? Jeg dræbte den helt vildt nemt. Come on, Netherman. Let's battle. No shot. What the fuck? Hvad? Eliten er ekstremt nemme. Vi har det... What the fuck, jeg nakkede af en. Jeg ved ikke, om det var en elite, jeg tror det. De har en kæreste på hovedet, hvis det er en elite. Fucking Enderman. Den droppede ikke Ender Pearls. Det tror jeg ikke rigtigt, den kan. Jeg troede lige den der skelet der var ved at skyde mig ud over kanten. Altså, I kan godt se, jeg er ikke ligefrem den person, som der bliver sammen med min teamkammerat. Fordi jeg kommer til at stikke af fra ham. Au. Jeg kan ikke finde Patrick! Jeg kommer! Jeg er ovenpå. Fuck, sådan. Bim! Nej, hvad? Har jeg ikke skud? Jo, jeg har skud. Og det er lige du døde, jeg skal være sikker på, at jeg stadig optager, det gør jeg. Ja, jeg har opdaget det før. Okay, nu skal vi altså ned. Fordi vi skal lige herind og lige... fucking mini-zombier. Nej!
Kyllingelår! Jeg fik... Hvorfor er det kyllingelår? What the fuck? Jeg vil gerne have en jernbrystbeskyttelsesplade. Hvorfor får vi... Jeg tror altså, der er en bug, fordi vi burde altså få guld hver gang vi nakker en zombie. Nej, vi får guld, når vi nakker elitesne. Har du da fået noget guld? Jeg har fået lidt. Okay, vent, lad mig lige se. Jeg har fået den her, jeg skal have noget nyt armor på. Den der må du godt få. Du gav mig hammerbeskyttelse brystpladen. Hammerbeskyttelse-brystpladen. Jeg fik faktisk noget godt noget ud af en af elitesne. Hvad? Jeg fik en ekstrem god hjelm. Nej, en ekstrem god bue. Undskyld, jeg bruger lang tid på at se mit inventory, men... Det gør jeg lidt. Prøv du at dræbe mig! Nej. Elite. Patrick, jeg vil ånde det. Nej, jeg bliver sur! Hvorfor? De er så nemme at dræbe. Jeg har noget bedre sæt til dig. Noget andet Jellic sæt. Altså, det er den her bue, jeg har. Hvad der var med den? Jeg har den her. Ja, min er demonic. Hvad er din? Nyses. Okay, din er nummer 2, mens min er nummer 3. Jeg kan så ikke huske, om det allerede er... Jeg tror nok, det første er i den næste Herobrine's Return, at der kommer level 4. Jeg kan godt lide, at vi sagde, at vi skulle ikke løbe, og jeg er allerede begyndt på at løbe på at fare rundt. Det er jo. Jeg skal lige have noget mere mad. Kommer du? Hvor er du? Ja. Jeg er kommet til at løbe. Patrick, vent. Ved du, jeg løber? Fuck det gør jeg. Nej, det gør jeg alligevel ikke, fordi man mister fucking hurtigt med i det her. Det er easy. Ja. Vi burde næsten ikke miste noget. Det gør jeg mister. Hvad laver? Der var en zombie herinde, der var i gang med at dræbe Victor. Vi skal huske at lukke døren, idiot. Døren var lukket. What the? Ja, man kan købe det her demonic armor for guldstykkerne. Jeg tror, jeg gemmer det, fordi at indtil videre har jeg ikke rigtig brug for demonic armor. Når jeg skal mod en stærk boss, så kan det være, at jeg lige køber det. Jeg har 5 bones. 5 bones. Det kan jeg også give noget. Nu har jeg 1 bone. Og jeg gemmer mig igen. Hej Patrick. Jeg skal lige æde. Nu finder du mig aldrig. Patrick, lad nu være. Jeg er gemt 100%. What the fuck? Hej. Hej Patrick. Kunne du seriøst ikke finde mig? Patrick, nu finder du mig aldrig. Hej. Jeg vil ikke kunne slå dig. Bare sådan. Hvorfor slog jeg PvP fra? Bare sådan. Så har jeg nakket dig for hårdt, bare. For jeg har potions. Right face. Altså, jeg kan godt lide det her. Hypixel gjorde et sindssygt godt arbejde med det her. Kom. Nu vil jeg jeg skal have et screenshot. Fuck it, mand. Jeg vil med. Nej, men det er et screenshot af selve castle. Fordi det skal være Lige. Gå lige væk. Lige.
Hallo, jeg skal have et for... Bare tag et billede. Fik et billede. Ja, var jeg med? Nej, måske lige siden af dig. Yeah. Men jeg skal bruge et billede til forsidebilledet på YouTube. Det vil jeg så ikke. Jeg vil have mig selv. En swag af mig. Dude, hvor fuck er Herobrine? Kommer du snart ned? Og er Herobrine... Nej, det er Baneffa the Witch. Fuck, jeg havde Witch. Hvor er hun? Hvor er hun? Er du klar på, at vi one-shotter hende? Hvad er det sjovt ved det her? Bosserne er god B. Jeg tror, vi er begyndt at hack. Vent. Jo, her er han, der åbnede noget. Der er noget, der begynder at åbne og lukke. Ja, men... To sek, jeg skal lige finde ud af, hvordan fuck det her det virker. Det der burde virke. Kan jeg gå herned? Seriøst. Okay, det der virkede. Hvor skal jeg hen? Væk derfra. Jeg har bukser til dig. Nej, jeg har nogen. Jamen, du har ikke dem her. De er gode. Nu Det her, jeg håber ikke, man kan bruge det der til noget. Hvis man kan, så undskyld. Dude, jeg har hele det der sæt. Ups. Glem det var ikke kreativ. Jeg har Hypixels penage. What the fuck? Hypixel er deres navne. Ja. De stopper aldrig med at være sjove. Kommer du? What? Jeg fik 2 glow. Den her vej. Skal vi... op igen. Ja, jeg glæder mig ikke til... hvad hedder den? Jeg glæder mig ikke til edderkopbossen. Spoilers! Undskyld. Jeg ved, det er en edderkopsboss. Dude, vi er så OP, vi nakker den på et slag. Ja, men... vent i den anden vej. Fuck it. Se her, den bossen der her. Sasso, the mage. Come on, vi one-shotter. Han kan ikke noget. Hvor rører han ned? Bag dig. Patrick, bag dig. Han kan ikke noget. Dræb ham. Fik du det? Ej. Can you see me now? What the fuck? Hvor? Nej, han er død. Jeg blindede. Fik du pladen? Nej, der er en enderman. Der er en enderganker. Jeg nakkede en enderganter. Kan du lige dræbe den der, mens jeg fik det der lort? What the fuck? Der var en flyvende pumpkin. Okay, hvad sker der? Jeg tror mappet er rimelig glitch. Det må jeg undskylde, guys. And girls. Fik en glasflaske. En berserk potion. Det er fordi jeg gør den omkørt. Jeg skal bare... fuck det. Der er ikke noget. Men altså, vi skal have fundet det rigtige map, ved du hvorfor? Jeg kan altså smadre alt, hvad jeg vil. Ja, det er det rigtige map. Jeg tror bare, der er noget glitched. Jeg tror det er jeg tror det er fordi at versionen er ikke rigtig, men jeg har ikke nogen server til den rigtige version.
Hvis Jon rent faktisk er den, jeg tror den er, så er det 1-6. Men Patrick, vil du så være med til lidt fun? Lad os bare spille det igennem, så kan vi springe hele banen i stuffen bagefter. Ja, du har akkurat det, jeg tænkte, vi skulle gøre bagefter. Jeg elsker at springe baner i maps i luften. Ja, det gør jeg altid, når jeg er færdig med maps. Især på kurmaps, fordi jeg blev så sur på dem, så ender jeg altid med at springe i luften. Og i min hvad nu det hedder, der kommer der til at være link i beskrivelsen til Patricks kanal, og ved Patricks kommer der til at være link til min. Det gør Patrick. Det siger det. Nej, det gør der. Hvor gik du hen? Op ad trappen. Den store eller den lille? Nå. Den her. Jeg håber da i hvert fald den er... Der er også en anden vej. Kommer jeg i tanke om, hvor jeg fandt den her vej. Så den her vej tager vi. Hvor er vi helt præcis var på vej her? Jeg fandt edderkopbossen. Det var ikke engang mening. Der er ikke noget i de der kister, det jeg har tjekket. Eller jeg har ikke tjekket, jeg kan jo huske det. Ja, jeg fandt faktisk edderkopbossen. Uden at vidste. You can use your weapons cut spiderweb. Åh, fedt. Patrick! Nej. Nej, jeg... Hvad? Det var bossen, jeg lige dræbt. Igen! Fuck, jeg hader edderkopper. Det er seriøst det værste, jeg ved. Hvad er udfordringen med det her map? At der er en meget stor glitch i det. Okay, jeg fikser mappet igen. Det var det, du skal gøre, Patrick. Så læner jeg mig tilbage og sidder og kigger i den her fucking seje, hvad det hedder. Det hedder Treasure Pack. Jeg kan huske, at Robin samme spil, så droppede den der heller ikke alle itemsene, så det er heller ikke fordi deres var helt perfekt, men What the? det var bedre end hvor. Jeg tror ikke, det var meningen, vi skal herud. Vi kan lige... vi skal herud bagefter, så skal vi bare sige... Nå, her har vi lag-maskinen. Jeg kan huske, at jeg har gemt en lag-maskine et eller andet sted. Hvorfor fuck har de en lag-maskine? For sjov. Hvad gør den? Hvis man starter den, så lagger den helt spillet. Seriøst? Kom så. What? Jeg har et stykke træ. Nam. Nej, sid fast. Let's go. Altså, jeg håber ikke, når vi laver den final boss fight, at den også er glitched. Nej. Det var faktisk dem alle sammen. Vi mangler Find Herobrine. a way to stop Herobrine. Okay. Men jeg siger, at vi skal lige tjekke den her floor ud, fordi der er også nogle high level monsters her. Men det er ikke lidt lige meget, vi skal bare flække Herobrine, for det har overstået. Der er faktisk et secret et eller andet sted her. Jeg vil flække Herobrine, der. Ja, men hvis Herobrine ikke er glitched, så skal vi helst... Oh shit! Skal vi se. Undskyld! Jeg nakker dig! Fuck så! Fail. Jeg render rundt i kreativ. Hvad? Du? Efter at være oppe og fikse det der lort der, havde været kreativ. Ja, jeg vil finde Herobrine. Hvor er Herobrine? Jamen Herobrine er ikke her endnu. Den er fucking... Hvad? Jeg er buekamp åbenbart, for det der skelet her er lort. Helvede, hvor fuck er Herobrine? Jeg har fundet Herobrine, kommer du? Ja, men lad os lige tjekke resten af slottet. Ærgerligt, jeg allerede... Ej, det var ikke Herobrine her. Ved du, hvor Herobrine er? Ikke helt sikker. Okay, jeg fandt Herobrine. What the fuck? Hvad sker der? Dude. Fandt du Herobrine? Hvad? Fandt du Herobrine? Ja, her. Vi skal bare lige nakke de her faggots, fordi de er klamme.
Hvad stod de og nakkede og kiggede på? Hvad er det her? Hvad fuck er det? Skeletter. Med kasketter. Hvis nogen kender den reference, så er de fucking fede. Hallo Patrick, vil du vide hvad jeg fandt? Hvad? Phoenix Hammer. I fuld. En Phoenix Hammer. Næste. Der var ikke noget herinde. Smart noget, jeg smed bare lige noget af mit junk. Patrick, er du klar? Nu skal du tage dit OP-gear på. Helt seriøst. Jeg har det mest OP her. Bare skynd dig klikke ind jeg dør. Okay. Jeg glemte at drikke en potion. Jeg skulle bare have fuld liv. Nej, det er her hvor vi kommer mod. Eller du sagde, hvor vi one-shotter dem alle sammen igen. Hvor er Herobrine så? Alle monster kommer op, kommer igen. Bare ikke så stærke, vi one shot. Se herop. Dø med dig, Herobrine. Men Herobrine. Jeg skulle lige sige Herobrine døde ikke. Det gjorde han. What? Hvorfor er jeg heroppe? Han har taget dig. Nej, vel. Patrick, ikke mig. Vi nåede ikke at komme mod bosserne. Der er den. Au, Patrick, au. Hvad kæmper du mod? Ildpil. Nå. Der kom en skeletkongen kom mod mig, og han døde bare. Hey, hjælp mig! Hvad så, Faggot? Hallo? Hvad kalder du mig? Hvad kalder du mig? Hvad kalder jeg dig? Jeg dræber dig med en økse. Fik du? Jeg fik hans økse. Jeg smadrer mappet. Hvor blev du af? Jeg bag dig. Bro, jeg smadrer mappet. Nej! Og jeg får min straf for at smadre mappet. Hvad skete der? Nej! Haha! Fucking boss, man. Jeg har noget okay godt armor til dig. My fuck. Jeg smider lige alt det lort her. Og det hedder cowboy, hvis du vil have det. Okay, jeg tror bare det. Stop! Jeg bliver sur. Fucking Herobrine har gjort mig stuck. Jeg dræbte heksen. Ja, nu får du rent faktisk lov til at dræbe dem alle sammen. Nej, hvad er det den sidste? Okay, vi kan gå igennem herhen. Ja, nu, det der var bare hvad jeg skulle gøre for lige at give den en update. Nu går jeg lige op og henter treasure. Hvor gik du hen? Jeg fløj bare lige op for at hente treasure. Den er godt nok smadret, men måske kan du bruge den. Jeg kan godt bruge den. Kom videre. Fordi det der var ikke sidste bossen. Nå, sidste bossen er vist ikke engang. Sidste bossen er ikke kamp. Det er ikke en normal kamp, så den bliver faktisk sværere. Skaf dig noget armor. Bro. Godt med mad. Dude, hvorfor er jeg Ritter helt seriøst? Vent, gik du ind i portalen? Ja. Dude, jeg er bange. Jeg er rigtig bange. Jeg laver lige en crafting table. Og så putter jeg crafting table i jorden. Og så der. Og så en hoe. Og så... Hvad fuck kan man bruge pinde til? Her har du lige en chestplate, hvis du kan bruge den. Hvad var det for en? Den er god. Press this to go back. Whee! Og jeg ved godt, at jeg har lidt bedre, jeg har fået. Men det var hans egen skyld, han glemte at okay, så kæmper vi! Winter! Back it! Nej, du skal ikke, man slår den ikke. Du skal ikke slå, det er ikke sådan, man kæmper mod den. Hvordan kæmper man så mod den?
Vi skal skyde den ned med en ekstremt stærk bue, så vi skal dræbe de her skeletter her. Du kan få dem ved at gå hen og tage de her. Du kan tage de her holy water og dræbe dem på den måde. Nu har jeg 2. Okay, jeg dræber mosserne. Og jeg ved godt, mappet er glitch. Det burde ikke være så nemt at dræbe dem. Jeg ved det også godt. Vi nakker dem på 1 eller 2 hug til forhold til, at vi burde kunne nakke dem. Vi burde kunne nakke dem på 10 hug. Løb! Jeg er sulten. Jeg har kun 4 af de der dæmser. Jeg troede lige, du blev dræbt af Wither. Au. Endelig. Endnu en potion. Holy water. What the fuck? Oh shit! Og 5. Se om mapper glitcher vi faktisk stadig. Det er faktisk stadig. Nu gør vi det. Hvad? Au, au. Dude, hvor mange har du af de der dæmser? Nok til at få buen. Nej, jeg døde bare! What the fuck? Nej, hvad? What? No. Jeg er ikke engang sikker på, hvor normale buer kan skade den. Jeg kan prøve. Vent, hvor mange tår har du? Jeg har 6. Har du 6? Drop. Ja. Jeg kan næsten få endnu. Jeg kan få en ny bue, du dropper dem. De droppede. Nej, sig det løgn. Hvad? Jeg ved ikke, om du skal komme til at samle dem op igen. Samlede du dem seriøst ikke op? Jeg fik dem ikke. Jeg blev skudt tilbage. Shit. Hvor mange har du nu? 2. Shit. Fucking går mok with og bitter, mand. Jeg har 2, jeg dropper dem. Jeg dropper 2. Okay, jeg er nok til en bue. Jeg køber bue, men jeg bruger den ikke endnu. Nej, jeg smadrer en fucking potion. Nej. Shit. Jeg har en tår. Wuff. Ding. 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 Jeg har ikke nogen pile forresten. What the fuck er der uendelig? Jeg har uendelig på den bue her. Jeg har en kristal her, Pæk. Hvor mange har du nu? 8. Hvor mange har du? 9. Vi skal nok klare den. 10. Hold den væk fra mig. Det kan jeg ikke, fordi den går kun efter dig. Så er der Mili.
Ja, nej, hvad? Jeg døde. Nej, du døde allersidst. Hvad skete der? Ja, der skete det her, vi vandt. Ja! Vil du have æren? Ja! Ja, der. Jeg har stadig en bue, der skader 44 til 313 damage. Se nu, den her virker. Hvad skulle der ske? Nope, den virker ikke. Pas på med en smadre der, fordi det kan være, du går direkte ind og ødelægger noget. Yes, you have do it. Wait for the brain. Jeg vil ud på den. Så kører vi. Nej, vent. Man kan risikere, man kan lige tage igennem. Den er ikke... Jeg håber lige på, den var under og siger, at nu skal vi lave parkour. Vi har vundet! Den episke afslutning. Dum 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 dum. Eller jeg gør det bare i F5. Bare hopper. Jeg skal lige have nogle sko på, ellers ser det ikke sejt ud. Hvad? How? Hvor er vi? To be continued. Dude, giver du mig lige OP? Bare lige skriv slash OP critical. Game mode 1. Haha. Nu bliver det sjovt. Vent, vi begge to skal have noget TNT. TNT. Flint and steel. Jeg går ned i mappet og gør det. Der var intet lys dernede, what the fuck. What the fuck, her er alle dem, der har spillet mappet. Spring dem i luften. Eller dem, der har været med til at lave det, jeg ved det ikke. Det er dem, der har været med til at lave det. Eller beta-tester. Patrick! Boom! Jeg ved nu ved jeg hvad fuck jeg skal kalde den her den her episode. Hvad? Explosive afslutning. Ja, jeg vil bare kalde den en syg afslutning. Dude, vil du have æren at tænde det her lille ur, jeg har lavet hernede? Nå, bare tænd det selv, så risikerer du også springe noget basen her op i luften. Hvad? Ja. Jo. Ja. Patrick, kan du lige TP til mig, fordi jeg tænker, vi laver en afslutning. Sidste ting her. Og det siger bum. Ved du godt, det vi står på, det rent faktisk uld. Nej! Nej, du skal ikke TP til mig nu. Ja, det var en dum idé. Hvor er jeg? Så lad os se, om vi kan lave en afslutning, inden at hele lortet forsvinder. Ja, wow, hvad så? Ja, af med armoret. Jeg gør bare sådan her, så. To sek, jeg skal lige have det noget. Godt. Bare lige for at føle mig lidt sej. Den der skal jeg ikke have, fuck den. Den her, wow, så har vi lige en økse, mand. Ja, mand, vi er sådan nogle totalt brødre. Okay, men jeg vil sige tak for, at I så den her episode. Woo! Woohoo! Ja,
Ja, og det bliver nok det for den her episode. Men lige en sidste afslutning. Patrick. Yeah. Bliv lige hvor du er. Jeg skal lige hurtigt lege lidt. Nej. Hvad? Nej. Patrick, bare bliv hvor du er. Kig ned i jorden. Stå på den blok lige der. Den her. Stå der hvor jeg står. Ja der. Bliv der. Bliv der. Min ven har tænkt sig at springe mig i luften. Nej. Send hjælp. Bare lige gå lidt en blok. Så meget tilbage du kan. Tak. Hvor vi kan. Der. Dude. Men det var alt for den her gang. Vi ses. Vi ses!